Så er tredje og sidste video om Hoptimisten fra Tegn og Voks med hellehermann.dk klar. Nu er der gået cirka 4 timer, arbejdstimer, hvor jeg stille og roligt har siddet og modelleret denne her tegning frem. Det som der sker her, det er, at jeg bliver ved at arbejde, og I kan stadigvæk se linjerne, og I kan se områder, der er mere mørke og mere lyse end andre, der er kommet øjne på, og næsen er blevet lidt mere defineret, hvor den sidder på. Buede streger, buede linjer hele tiden. Kan godt lægge lidt farve på, som man gør det i flager, men hele tiden sørge for, at strukturen med buerne ikke mistes. Fødderne, som er plane, vandrette, der er brugt lige linjer i dem. Lige linjer understreger, at tingene er flade. For ligesom at afslutte det og kompensere for de her små ting, som er udenom. De her ting, hvor at jeg i starten ikke var helt skarp på, hvordan linjerne skulle være. Jeg havde tegnet lidt skævt og lidt forkert. Dem kompenserer jeg simpelthen ved at lave en meget tynd outline-streg med en lidt hårdere blyant. De må gerne være der. De skal ikke væk. Det er en del af tegningen. Og denne her tegning har jo til formål at vise, hvordan man skaber runde former, kugleformer, og hvordan man sætter det sammen til figurer. Derfor er det også meget tydeligt. Den er lidt rustik i linjerne. Du kunne spørge mig, om man kunne gøre det lidt mere smooth, og det kan man sagtens. Det ville man kunne gøre, hvis man tog sine fingre og simpelthen modellerede rundt. Så kunne man få den mere glat. Man kunne også tage et viskelæder, og så på de steder, hvor der skulle være højlys, der kunne man sådan lige tage og viske lidt ud, så der blev et lyst område. Men det er ikke det, der er meningen for mig at vise jer. Meningen for mig er at vise jer, hvad man rent faktisk kan med en blyant og et stykke papir. Og hvis man har et område, som man godt vil have til at træde lysere frem, jamen så får man det simpelthen ved at gøre områderne udenom mørkere. Og I kan se på denne her figur, der er masse af plads til at lave meget, meget mørkere områder endnu, hvis det var det, man havde lyst til. Nu har du fået en smagsprøve, hvordan at man kan skabe en figur, og hvordan at kuglen indgår i en figur. Jeg lægger nogle fotos ud, som jeg har lavet, da jeg sad og arbejdede med den sidste halve time, så du kan se, hvordan det sådan trin for trin udvikler sig til at få en lidt større finish. Og så vil jeg håbe, at du vil følge med på Facebook-siden Tegn og Voks, eller på min blog, der hedder blog.hellehermann.dk. Det er de samme ting, der ligger begge steder, og der vil både komme til at ligge små øvelser, og der vil komme til at ligge refleksioner over, hvad tegningen kan. Og alt sammen for, at du skal komme i gang med at tegne, og se, hvor fantastisk det er at kunne skabe en rummelig figur. Ha' det rigtig godt. Hej hej.